fede ved at skate er, at man kan på en måde føle sig fri ved det, og at køre ned af de store ramper og sådan. Man får sådan en følelse af, at man bare kan gøre lige, hvad man har lyst til, og nu skal man ikke lige gøre sådan. Det er dig selv, der bestemmer. Jeg hedder Sandra Wollesen, og jeg er 13 år gammel, og jeg skater. Mit navn det er Jeppe Berg, og jeg er 11 år gammel, og jeg skater rigtig meget. Jeg har faldet rigtig mange gange. Jeg har både fået forstået med knæ og slået begge mine lillefingre og fået hjernerystelse og sådan lidt. Det er jo sjovt alligevel. Altså, jeg plejer jo bare, når jeg falder, så bare rejse mig op og skate videre igen. Min mor og far, de synes nok, det er lidt for meget, hvis jeg tager de rigtig store rammer, men jeg gør det alligevel. De er aldrig med dernede, så det går nok. Jeg drømmer om at blive professionel skater, der skater på Street League, kan leve og tjene penge af det. Altså, at man gør, hvad man elsker, samtidig med, at man kan tjene penge på det. Det er virkelig bare smart, synes jeg. Så jeg kan ikke få mig selv fra tanken, og jeg øver mig hele tiden. Det er det eneste, jeg tænker på.